Nå. Men det her, det er meget ikke så, måske kort, men der er en, som hedder et eller andet Svendsen, eller sådan noget, der skrev noget rigtig ondt om mig. Og det gider jeg ikke have, ellers så stopper jeg bare med det. Og det ville de andre nok ikke synes, dem som der godt kan lide mig. Især en, der hedder August, han har skrevet virkelig meget af vinde. Så man kunne vinde kameraet, det kan man ikke. Det var det tit, man kan ikke. Og så vil jeg bare sige, at det gad jeg ikke, hvis der er så mange, der sidder og skriver noget lort nemt til dig. Det er jeg ikke så glad for, og det går ud over de andre, som der godt vil se mig lave videoer og sådan noget. Det er jeg også rigtig glad for, at de gider. Det er jo dejligt at få hvis I kan høre noget bag. Det vil jeg. Og så, I må godt skrive til mig, hvad jeg skal snakke om, så det må jeg jo meget gerne. Ja, det er sådan set det, og ja, vi ses YouTube. Hej hej.